Hey, Søren Reif her, og jeg skal i dag tale om kombinationen af clean boost og overdrives og de muligheder, det giver. Der er mange forskellige farver, man kan opnå ved kombinationen af de to pedaler, og i hvilken rækkefølge man sætter dem. Hvis du har nogle overdrive-pedaler, som er rimelig modtagelige og rimelig responderende på, hvor meget input de får, så har du også masser af muligheder. Det er pænt meget op i tiden for øjeblikket, også det der med at stakke flere forskellige overdrives og de kombinationer, det giver der, det har jeg lavet en anden video om. Men i dag skal vi altså kigge på clean boost og så kombinationen af dem, og så to forskellige overdrives, jeg har valgt, at vi skal arbejde med her. Hvis vi starter med at lytte her, det er den her single coil, neck pickup'en som single. Skru op, så kan vi høre lidt mere. Det er min clean lyd her. Med gitaren gennem mit board, ind i ampen, men uden nogen som helst pedaler på. Hvis vi så siger, nu kigger vi på den første overdrive-pedal. Den første overdrive, det er Euphoria'en for Warbler, som jeg synes er meget responderende. Den har jeg siddende her i det her loop. Faktisk så sidder den i, eller det preset, der er her, faktisk så sidder den i det her loop, hvor den sidder i alle de her tre preset. Og det, der så er det fede ved det setup, jeg har her, der kan man tydeligt se, eller høre de forskellige forskelle, det er, at jeg har en pregain, det vil sige det, der svarer til en clean boost inden overdriven, og jeg har en postgain, det vil sige det, der svarer til en clean boost efter overdriven. Så det, der er lige nu, det er både pregainen og postgainen har jeg sat i neutral. Og så lyder min overdrive sådan her. Det, jeg så godt kan lide ved den her overdrive, det er, at den lyder faktisk meget sådan, som min guitar lyder rent. Men bare med noget skræl på. Den farver ikke så meget, og den er super responderende på, hvor hårdt og blødt jeg spiller. Så det, der er interessant nu, det er det næste preset. Indstillinger på min Euphoria står fuldstændig samme måde. Der ikke sker noget. Det eneste, jeg gør, det er, at jeg skruer ned for pregainen her, og så skruer jeg op for postgainen, sådan at jeg, i hvert fald når jeg kigger over på computeren, hvor jeg indspiller, at der er det cirka det samme output, der kommer ud. Det har jeg valgt at kigge både på VO-meterne, og så bare simpelthen høre, lyder det sådan, som det nogenlunde matcher. Så det her, det er den samme indstilling som den her. Men nu er der bare skruet ned for pregainen, det vil sige, at den får meget mindre ind. Hvilket også vil svare til egentlig, at jeg skruer ned på gitaren. Men her kan jeg stadigvæk have fuld volumen på gitaren. Jeg skruer dem ned, og så matcher jeg bare outputtet ved at skrue op på postgainen, svarende til, at jeg har en clean boost efter min overdrive. Og så nu gør jeg det samme, sådan som den står med neutral. Samme igen. Så der får jeg en meget, meget renere lyd, men stadigvæk med en lille smule skrald på, og så den farve, den alligevel bidrager med. Hvis jeg nu prøver at sige, at jeg går tilbage til originalindstillingen, men nu går jeg ned i humbucker mode, og jeg vælger den her, og jeg vælger det humbucker mode på den her guitar, hvor der er allermest output. Det er igen neutralindstillingen, og så hvor jeg rydder op, kan man sige, i inputtet ved, altså skrue ned på inputtet til den, og så stadigvæk matcher outputtet. Og tilbage til det originale. Du kan høre, der er stor forskel på det samme 8-pedal. Hvis vi så siger, nu går vi tilbage til den neutrale indstilling, vi går tilbage til neck og single coil, humbucker. Sådan lyder den neutralt. Hvis jeg så siger, nu gør jeg det modsatte af, hvad jeg gjorde før, altså skruer meget mere op på pregainen, så jeg sætter meget mere input ind i den, og så til gengæld matcher jeg outputtet med postgainen, det vil sige, jeg skruer ned for den der. Hov, undskyld. Og med den neutrale. Og fuld, eller i hvert fald mere skrald. Så går jeg tilbage til den neutrale, ned bridgen her, og humbucker. Og
Og så her. Du kan helt klart høre forskel, og det er den samme overdrive, som bare får mere eller mindre input, og så bliver output-volumen matchet. I princippet kan man gøre det samme ved, i hvert fald med at give den mindre input ved at skrue ned på gitaren, og så bare have en clean boost bagefter. Og omvendt så kan du altså ved at have clean boosten inden din overdrive få meget mere gain ud af det. Det er fedt. Og så alle pedaler har jo forskellige måder at respondere på det. Og for at vise det, så kan vi gå til den næste overdrive, som er Plexidrive Deluxen fra Wambler, der sidder herover, som er sådan lidt mere Marshall-agtig type. Hvis vi går tilbage til neck som single coil og hører den i neutral, altså hvor den hverken bliver boostet eller ryddet op inden, så har den. Og hvis vi så gør det samme med, at jeg skruer ned for pre-gainen her, og så matcher på outputtet, så kan vi høre sådan meget ren. Kommer vi 6'er på. Men alligevel, hvis vi sammenligner med den helt clean lyd, så er der meget mere sovs i den alligevel. Og hvis jeg prøver at gå over til bridgen og humbucker her, sammenlignet med den neutrale, så kan man stadigvæk høre, at den skifter karakter. Og man kan også høre, den farver på en anden, hvis jeg sammenligner med euforiaen og den nogenlunde samme pre-post-gain indstilling. Og her. Så kan man godt høre, at Plexidrive, der er mere drive i den, eller den er mere fuldfed i forvrængningen. Og hvis vi så går helt over i skillet, jeg forvirrer, at der står de her ting ordentligt, det er stadigvæk er det Plexidrive, som jeg har siddende her i loop 5. Og det er stadigvæk den samme overdrive, stadigvæk samme indstillinger. Nu skruer jeg bare helt vildt meget op for pre-gainen, og så matcher jeg outputtet på post-gainen. Så lyder det sådan her. Kontra den neutrale. Og med lidt pregain. Neutral. Og fuld. Og så sker der noget interessant nu. For hvis jeg, det synes jeg i hvert fald som nørd og entusiast og sådan noget. Hvis jeg nu går ned på bridgen her. Og vælger, det gør jeg her, og så vælger, at den er humbucker med fuld vindinger, det vil sige så meget den overhovedet kan. Så den her Plexidrive, den får simpelthen så meget input ved, at der er en clean boost inden, at den virkelig bliver presset. Og til gengæld det, at den bliver presset, det fremhæver virkelig bunden i den, som gør, at min amp lige øjeblikket indspiller gennem min Mark 5, som er sådan 25 watts Mesa Boogie, og som står i 10 watt mode, det for at den skal komprimere mest muligt og varme rørene op. Men nu er det interessant at høre, fordi når det her input-stadie bliver presset så meget, så får forstærkeren simpelthen så meget bund og så meget input, at den simpelthen begynder at komprimere vildt meget. Så det kan du høre nu. Det er ligesom, anslaget dykker simpelthen. Kontra hvis jeg nu var single coil. Der kan du høre, der er anslaget meget mere lineært. Eller. Men her, der er simpelthen nogle rør derovre, der. Alt det, som en god overdrive gør, og det der med, at jeg snakker om, den er responderende, det er, at den gør det samme, som når rørene bliver presset. Det vil sige, at den komprimerer mere, og så bliver der mere forvrængning. Og på et tidspunkt, når rørene bliver rigtig meget presset, så er man nået deres max, der vil de komprimere, og der kommer i hvert fald ikke mere overdrive. Det bliver bare mere tæt. Eller så kommer der måske også mere overdrive. Men det bliver i hvert fald ikke højere. Og der kan man jo sige, at det der med, at jeg har en. Hvis jeg havde en clean boost siden efter alle mine pedaler, hvis jeg skruer rigtig meget op på den, så ville rørene over min forstærker også begynde at reagere på en anden måde. Så selvom at jeg måske egentlig havde en indstilling som den her,
med lidt pregain, og hvor jeg matcher det output. Hvis jeg begynder at presse den vildt meget, og har en lille forstærker, så vil forstærkeren på et eller andet tidspunkt også begynde at lege med, kan man sige. Altså, så vil den også begynde at overdrive. Og nogle gange er det fedt at have en forstærker, der ikke er så kraftfuld, som nemlig arbejder med at komprimere og samler alt det, man spiller, uanset om du har lidt eller meget gain på. Og nogle gange, så hvis man har en lille forstærker, oplever man så også, at man når ligesom loftet, at det er der, du kan ikke presse mere ud af den, så begynder den at komprimere, sådan at se, om du egentlig skruer op på din forstærker og siger, ej, jeg er lige underkanten i forhold til dem, jeg spiller sammen med, jeg gerne spille højere. Så bliver det ikke højere, fordi du er allerede nået loftet, så bliver det bare mere komprimeret, og måske mere muflet, vil jeg sige, mere bundet og uklart, sådan som vi kan høre det her. Fordi... eller. Her begynder den at komprimere, det er, når jeg kører på humbuckeren, men ikke 100% vending, 60% vending. Så her er det single coil, bridgen som single coil. Knaller også til den, ikke? Og så som 60% humbucker, og så som 100% humbucker. Og det er sjovt, fordi hvis vi går tilbage til euforien, som ikke er lige så hængekøjagtig, kalder jeg det, at den er, der er ikke skåret lige så meget mellemtone, der er ikke lige så meget bund og top, den er mere sådan lineær måske, så kan du høre, at den reagerer på, om det er single coil eller humbucker, men den begynder ikke at komprimere så meget på samme måde. Eller, den lyder jo anderledes, men man kan sige, at takket være, at den ikke er så meget bund, så begynder min forstærker ikke at slås med bunden. Hvor med plexidriven, som er mere hængekøjet, har mere bund, der begynder forstærkeren virkelig, nu har jeg spist lavkage nok, nu kan jeg simpelthen ikke klare mere, det er helt op til kanten. Ikke? Så det var lidt tanker omkring de muligheder, også de udfordringer, som man har med at sætte clean boost inden eller efter overdrive. Du kan altså få mere overdrive ud af en ganske almindelig setting, som du har, som du synes egentlig lyder godt. Hvis du synes, du har en fed overdrive, og du egentlig gerne vil have nogle, at nogle gange kunne give lidt mere skrald, så kan det være en clean boost inden den, at den lige kan gøre det, at du har den samme lyd, du har det samme, som når du spiller temaet, når du så skal spille soloen, så kan du lige give det, så kommer den til at være lidt mere tæt i lyden. Og omvendt, hvis du har en overdrive, som du synes, den lyder fuldstændig, som den skal, uanset hvad du spiller, du vil gerne have, at den bare var højere, så vil du kunne have en clean boost efter, og på den måde, så vil den kunne stikke. Så det er den samme lyd, der bare bliver kraftigere, indtil din forstærkers loft er nået. Hvis du har en lille 10-20 watts forstærker, så skal der ikke så meget til, før den bliver presset. Har du en 100 watts eller 50 watts, så er der meget mere headroom der. Så har du noget at køre på, kan man sige. Men det giver nogle muligheder, og i stedet for måske at have masse forskellige overdrives, så kan man måske have en key boost inden og efter. Det kan være, at du helt sparer volumenpedalen væk, fordi at du så ikke behøver den til at prøve at redde nogle rytme- og soloniveauer, men bare kan have neutralt niveau, en presset niveau og et soloniveau. Presset niveau, der mener, at du presser dine overdrives. Og så desuden, hvis du har et par overdrives, kan du lave alle mulige sjove ting med at kombinere dem. Men det var det, jeg havde lavet en anden video om en anden gang. Jeg håber, det her det inspirerer for dig til at gå på jagt. Hvis jeg nu bytter om på de her pedaler, eller den der plug booster, som jeg egentlig ikke bruger til noget. Hvis jeg tager den ind i mit board igen, hvordan lyder mine forskellige overdrives egentlig? Hvordan reagerer de på den inden og efter, og hvilke lydmuligheder giver det? Ja, som sagt, jeg håber, det inspirerer, og jeg håber, du... jeg vil blive vildt glad, hvis du gider kommentere sådan en video som den her. Jeg vil blive super glad, hvis du gider abonnere og dele den. Og det betyder rigtig, rigtig meget for mig, hvis du respondere på det her. Det er, nu skulle jeg prøve at se, om jeg kunne sige respondere, fordi jeg har brugt det i overdrivelse til at sammenligne, eller det bliver bare noget værre sludder. Nej, jeg vil være super, super glad, hvis du gider respondere på de her ting, jeg lægger ud. Det er altid fedt at mærke, det gør en forskel, og dermed også vil jeg være glad, hvis du abonnerer. Og så vil jeg bare blive rigtig glad, hvis du får spillet på din guitar, og nyder dit liv og har det rigtig, rigtig godt. Hej så længe herfra.